Det går nok. Vi kører den. Vi kører den. Elsker jeg på. Kom nu, mor! På Willis. Jeg er bare en idiot nu. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg siger. Benjamin! Nej. Jamen, jeg hedder Benjamin Schulz, og jeg er 23 år gammel. Jeg studerer kommunikation på DMX. Jeg bor i Aarhus, i hjertet Aarhus, her på Langenæs. Jeg er vokset op i Indre Mission. I den by, jeg er vokset op i, der er kommet i et missionshus, hvor jeg er kommet i børneklub og i teenklub og... Så ja, jeg er vokset op i det. Hvis man lige spoler helt tilbage og sådan siger, okay, hvorfor er det egentlig, at jeg er kristen? Hvordan giver det mening for mig? Så tror jeg lidt, at det står på to søjler på en eller anden måde. Der er det ene, det er det her med, at jeg synes, det giver rationelt mening, og jeg har svært ved at forestille mig, at alt det her er en tilfældighed, og jeg har brug for at finde svar på, hvorfor jeg er. Troen forklarer hvorfor, og videnskaben forklarer hvordan. Så alt det, videnskaben siger om, hvordan jorden er blevet skabt, og universet er blevet skabt, det tror jeg faktisk på. Men videnskaben siger ikke noget om, hvorfor jorden er blevet skabt, og universet er blevet skabt. Og der tror jeg så, at der er en skaber, at der er en Gud, der har skabt det hele. Og så er der den anden søjle, som er, at jeg sådan rent personligt mærker, at Gud er mig nær. En Gud, som er relationær. Altså en Gud, som ikke bare er fjern og er skaberen, men en Gud, som er sådan personlig, og en Gud, jeg kan bede til, og som elsker mig helt personligt. Den her kærlighed, som jeg også siger, jeg mærker, den er gratis. Altså det betyder ikke, at jeg skal gøre noget. Jeg ved, at jeg er elsket. Jeg ved, at jeg har en værdi, som ikke afhænger af, om jeg præsterer over for mine venner, og hvad de synes om mig, eller hvis der er mange ting, man skal nå og have styr på. Og der er skolen, der er venner, der er en kæreste, der også gerne vil være sammen med mig nogle gange. Der er så mange ting, som sker efter mig, og jeg skal være noget der, og jeg skal gøre det rigtige, og jeg skal... Altså, der er virkelig meget, der sådan presser på en eller anden måde. Og der kan jeg i hvert fald mærke, at uanset om jeg failer big time, og jeg er en idiot over for mine venner, og kæresten slår op med mig, og at det hele det bare sejler, så mærker jeg, at jeg kan hente sådan min værdi et andet sted, og at det nok skal gå. Det at være kristen, det handler om at tro. Og det er virkelig... enkelt, egentlig. Den største påvirkning, troen har på mig, det er, at jeg rent faktisk får lyst til at gøre alt muligt. Jeg får lyst til at prøve at være en god ven, og jeg får lyst til at prøve at være ordentlig, og jeg får lyst til at prøve at være god over for de mennesker, som jeg møder, og som jeg er i berøring med. Det giver mig helt klart lyst til at prøve at give den her kærlighed videre. Den her kærlighed, som jeg mærker, den får jeg lyst til at give videre til andre. Ja. Det kommer. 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 Det kommer.
Hvad er Vibe? Men Vibe, det er en børneklub i OB Højgården. Vi er nogle frivillige fra den kirke, jeg kommer i, som laver den her børneklub for alle de børn, der bor her i OB Højgården. Vi er mig og fem andre, som sådan primært har været med til at starte Vibe, og så er der kommet nogle flere frivillige med. Så den her klub, for mig i hvert fald, så er den også den er noget af det, som jeg gør, fordi jeg har lyst til at gå ud og være noget for andre mennesker. Nogle af de her børn, der er nogle af dem, der er en smule udfordret, og jeg har egentlig bare lyst til, hvis jeg kan bare have en lille positiv indvirkning på nogle af de her børn, og kunne hygge med dem, når de keder sig, så er det det, jeg gerne vil. Vibe, det er en af de steder, hvor jeg gerne vil prøve at give noget. Normalt til Vibe, så mødes vi klokken 4 og snakker om dagen, og så er der nogle aktiviteter. Det kan være fodbold, bordtennis, så har vi også nogle nerf guns og nogle perle og ting, og nu er en af børnene, der gerne vil ind igen. Der kan man se, at de er glade for det. Han var god. Nej, men hvad hedder det? Vi håber, han ikke bare kan prøve igen. Nej. Søde børn. Det synes jeg i hvert fald. Ja. Og man kan sige, ja, altså grunden til, at vi laver det her, det er fordi en masse af de her børn, de har måske ikke altid ligesom... Hej. Gud, hvad sker der her? De er nogle krudugler, og de laver også nogle gange noget ballade. Og det kan nogle gange også være hårdt, det må jeg sige, men de her børn, som også er lidt nogle rutuler, og dem, der også laver ballade, jeg ved også, at det er dem, som også hen i skolen får skæld ud, og hen i skolen bliver sat hjem, og at der er mange af dem her, der måske ikke lige, der altid har det mega nemt. Og det er så, selvom at de så stadigvæk kan være en smule udfordret nogle gange her i Vibe, så bare det at kunne gøre et eller andet godt for dem og få dem til at lysne op og få dem til at tro på, at der er faktisk voksne, der gerne vil mig. Det giver mig mega meget energi i det, som giver det mere energi, end når de også tager energi fra mig. Jeg synes, at det er helt vildt meningsfuldt. De her børn, de er mega søde, og man kan mærke, når man bruger tid med dem herude og spiller fodbold med dem og hvad man nu ellers laver, så lysner de sådan op, og den her positive voksenkontakt, man kan give dem, det kan man bare mærke, at det betyder faktisk noget for dem. Og ja, jeg kunne sagtens have valgt at bruge min tirsdag eftermiddag alle mulige andre steder. Men jeg prioriterer virkelig gerne at være herude, fordi jeg synes, at det giver noget helt andet end alle de andre ting, jeg normalt laver i løbet af en uge. Det her med bare lige at tage 2 timer ud, hvor jeg så ikke fokuserer på mine behov og hvad jeg lige har lyst til, og hvad jeg synes, der er sjovt, men jeg bare lige er der for at fokusere på, at børnene de skal have en god eftermiddag, og at de lige skal føle sig set og lige have en fed stund sammen med os og deres venner. Det vil jeg gerne bruge tid på.
Det er dig, der laver is. Det bliver faktisk interessant. Jeg tænker, at det skal ned på dig. Det kommer ikke til at ske. Jeg skal jo stoppe på dig. Der er din is, siger du. Oplad, det er et fremragende sted. Fremragende arrangement. Oplad, det er et fællesskab i Indre Missionens unge. Jamen, det er et fællesskab, hvor vi er en masse unge. De fleste er kristne. Det er ikke altid, at alle er kristne. Men en masse unge, der mødes der og hygger og spiller og snakker og har det fedt, så kommer vi ind, og så er der typisk en eller anden taler, eller en eller anden, der stiller sig op og har noget at sige. Så sidder vi alle sammen og nikker til det, og synes, det er meget spændende. Vi sad lige og kiggede kalender og har opdaget, at Oplad præcis i dag har halvårsdag. Ej, jeg synes faktisk også, det er nogle virkelig spændende oplæg. Og så beder vi sammen. Kære Jesus, tak for, at vi måtte få lov til at få den ro på her torsdag aften. Vi skal en hel masse i weekenden. Vi kan hurtigt komme til at glemme dig i vores travle hverdag. Og vi synger lovsangen sammen. Og det kan godt være, at det er et internt ord, lovsangen. Det var det er salmer, men bare lidt nyere lidt med banen og noget rytmik på. Lovsang til dig, til dit behag. Ja, og så et fællesskab, hvor alle er velkomne. Det er virkelig vigtigt for os, og det er virkelig vigtigt for os, at hvis der er nogen, eller sådan, at det er et åbent fællesskab, det tror jeg faktisk bare er det vigtigste, eller noget af det vigtigste, det er, at det er et åbent fællesskab, et fællesskab, hvor at man kan komme, uanset om man er kristen, eller man ikke er kristen, eller man er midt imellem, eller lige hvad man er, eller om man kender nogen, eller man ikke kender nogen, og at ja, et fællesskab, hvor vi bare er opmærksom på hinanden, og så for at lige kigge over skulderen og se, okay, men er der en derovre, der står alene? Det synes jeg er noget af det fede, at man kan mærke, at folk også har øje for hinanden. Det synes jeg er meget fedt. Yes. Nu vil der være lidt refleksionstid. Jeg tror faktisk, at når jeg har sagt, at jeg er kristen, så tidligere, hvor jeg oplevede mere, at der var nogen, der havde en fordom om det, der var det første, jeg blev mødt af, det var, at folk ikke troede på det. Skal I komme og dele noget nu, eller? Nej, det gider vi ikke. Det tager vi ikke. Skal du ikke? Fordi at de havde en fordom om, at hvis man var kristen, så var man sådan her, og du passer ikke ind i den her boks. Og i sådan nogle situationer, der synes jeg jo bare, egentlig det er mega fedt. Fordi at så kan jeg smadre den boks der, og så vise, at det at være kristen, det er ikke, at man er på en speciel måde. Hvilken rolle spiller skam i dit forhold til kristendommen? Jeg tror, der er mange, som bruger Bibelen til sådan at slå folk oven i hovedet og sige, fat noget og lev ordentligt. Og, jeg tror bare, at de mennesker, som slår andre folk oven i hovedet, så de mennesker her, de mærker skam. Jeg tror, de mennesker, de skulle læse den igen. Jeg overgiver mig til dig. Jeg overgiver mig.
skal bare sidde sådan her. Ja, det kan du godt. Det er sådan, at den må sjove det så. Ja, det ved jeg ikke, det giver mening. Så må jeg stille nogle spørgsmål. Og det var et rigtig godt svar. Ja.